Kan man undvære batterier til solceller? Hvad er dit nødapparat, backup-system, hvis du mangler strøm i dit landbrug? Eller på din bedrift? Hvor mange timer kan du holde til ikke at have strøm? 1 til 2 timer? 2 dage? Ja, jeg var i starten af marts her i Aalborg oppe ved Agilicis og hørt et foredrag om batterier og solceller i landbruget. Jeg var imponeret over, at vi i 2025 sad med så mange landbrug, som ikke havde et backup-system. De er virkelig på røven, hvis det var, at strømmen forsvandt i morgen. Og situationen er sådan i dag, det er, at vi kommer til at mangle strøm. Vi er nødt til at skal have landbrug til at hjælpe os med at lave strøm, om ikke andet til deres egen bedrift, for de kan ikke klare sig, hvis strømmen forsvinder. Så husk på, hvis du skal have solceller, så kontakt os. Vi er klar til at hjælpe dig.